Jeg taler med mange mennesker fra det danske mindretal i Sydslesvig om det danske sprog, blandt andre Rita Jacobsen og Tro i Syden på Husum Bibliotek, Annie Søndergaard Boysen på Flensborg Bibliotek, Sarah Kepler i Aktivitetshuset, Kevin Johansen i Danske Håndboldklub Flensborg, samt beboere og medarbejdere på Dansk Alderdomshjem Flensborg. Jeg håber, du kan lide den her video. Abonner venligst på min kanal og støt arbejdet. Mange tak. Hallo Rita. Hallo. Vi er i Husum på Husum Biblioteket. Kan du fortælle mig lidt om biblioteket? Husum Bibliotek er et dansk bibliotek, som ligger i Tyskland. Husum Bibliotek er en del af et større biblioteksvæsen, der hedder Dansk Centralbibliotek for Sydslesvig, og vi er bibliotek for det danske mindretal i Sydslesvig. Er der mange mennesker, som kommer hit hver dag? Ikke så mange mennesker. Altså, vi har kun åbent 3 dage om ugen, og nogle gange om lørdagen, men vi har mange faste brugere, som kommer her. Men der kommer ikke så mange som for eksempel på det store bibliotek i Flensborg. Men der kommer jævnligt folk her, og det er både børnefamilier og ældre og unge og voksne. Og for eksempel hver torsdag har vi sådan et kaffebord, hvor der kommer en gruppe pensionister især, og hygger sig og drikker kaffe og læser aviserne og de låner bøger. Og det er rigtig hyggeligt. De taler både dansk og tysk og blandet, og det er vi så vant til her i Husum. For mange danske mindretal i Husum. Hvis man ser på Sydslesvig som helhed, så er man kan sige, at Vestkysten og Husum, der er ikke så meget mindretal. Nej, det er lidt tyndere befolkning end for eksempel i Slesvig og i Flensborg. I Flensborg er der en stor koncentration, fordi der også er flere danske skoler, der er et gymnasium, der er vores hovedbibliotek og vores hovedkirke, og altså alle hovedsæderne er i Flensborg, og de har mange medarbejdere, og det er klart, de bor i og omkring Flensborg. Og sådan har det altid været. Og så er der jo Østkysten, Slesvig, Egernførde, og for eksempel i Slesvig er der er flere fra det danske mindretal. De har også et gymnasium, hvilket jo også betyder meget. Her på Vestkysten er det tyndere, selvom de selvfølgelig har en dansk skole i byen, og de har også børnehaver og fritidshjem, men ikke så meget som i Flensborg og i Slesvig. Er der nogle statistikker over, hvor stor procentdel af befolkningen i Husum er danske mindretal? Nej, jeg har faktisk ikke kendskab til det. Det er jo meget svært at måle mindretal, fordi man kan sige, at den officielle måler mindretallet på, det er at se på, hvor mange medlemmer foreningerne har. Og det gælder specielt Sydslesvigsk Forening, SSF. Og der har man i mange år regnet med sådan omkring 50.000. Men det specielle ved det danske mindretal er jo, at du er ikke registreret som Sydslesvig eller mindretalsdansker. Det er noget, du har i hjertet. Danish is where vil. Alle kan føle sig som en del af dansk mindretal. Og der er en lov, der siger, man må ikke føre sindelagskontrol. Du må ikke spørge nogen, er du dansk eller er du tysk? Det må man ikke. Så det der med at måle, hvor mange, det er faktisk rigtig, rigtig svært. Kommer fra hjertet. Ja. Ja, det er vigtigt. Det kan også være svært at forklare, hvad der skal til for, at man føler sig dansk. Der er jo mange grader, hvordan du kan føle dig dansk. Men som bibliotekar her, jeg kan jo tydeligt mærke, hvem der føler sig danske. Det er sådan noget med, at så læser de danske bøger, eller de taler dansk sprog, og de kan godt lide dansk kultur. De har det fint med at være i en tysk befolkning, men de føler sig danske. De føler sig ikke som en del af en tysk befolkning. Men man gør det uden problemer. Man accepterer hinanden. Voksede du op med dansk som det modersmål derhjemme? Jeg vokser ikke op derhjemme med de danske sprog, men vi kører oftest til Danmark på ferie, hvis vi har ferie, så
kører vi ofte derover. Og så har jeg også lært lidt dansk, og for 37 år siden har jeg lært min mand at kende her på det danske mindretal, og han går på den danske skole. Jeg har lært sammen med ham, altså han har lært mig dansk. Hans forældre har lært mig dansk, og så har vi besluttet, når vi bliver gift, har vi besluttet, at vores børn, jeg har haft 2 drenge. En er næsten 32 år gammel, og den andre, den er vores lille, der har fødselsdag, han bliver 30 år gammel i dag. Vi har besluttet, at vores børn skal gå ind i den danske system. Ses at dansk børn har dansk skole. Så I dine børn på danske børnehave og danske skole? Ja. I Husum? Ja, i Husum. Okay. Vores store søn, han har ikke gået videre for en gymnasium, men vores lille, han går til gymnasium på den A.P. Møller-skolen i Slesvig, og det er næsten 12 år siden, at han startede her. Han har lavet en eksamen, han bliver student, og så har han startet en studium på Aarhus, og så bliver der han en semester, så kommer han tilbage, og han har sagt, jeg vil gerne studere videre i Flensborg, og så går han til Europa Universitet her i Flensborg, og han har studeret matematik og dansk. Og han bliver færdig 2023, og nu er han studienrat på en tysk skole her i St. Peter Ording. Den er på Ejdersted her i Nordfrisland. Ja. Voksede du op med dansk derhjemme, som de var små? Ja. Det er sådan, at jeg er født i Danmark, i Sønderjylland. Men jeg har boet her i Flensborg i 30 år. 30 år? Okay. Wow. Lang tid. Ja, og har arbejdet ved biblioteket i 30 år. Men altså, jeg er opvokset i Danmark, jeg har gået i skole, i gymnasium, og jeg har fået min uddannelse i Danmark, men flyttede, da jeg var 35. Nu bor du her? Ja. Okay. Altså, jeg bor ikke i Husum, men jeg bor i Flensborg. Okay. Så jeg kører hver gang til Husum. Ja, frem og tilbage. Ja. Og har du et dansk pas? Ja. Tysk pas også? Nej, okay. Det har jeg ikke. Jeg er det, man kalder rigsdansker. Jeg kommer fra kongeriget Danmark. Jeg er rigsdansker, og den må du definere danskere på her i Sydslesvig. Du har rigsdanskere, som bor og arbejder her sådan som mig. Så har du sydslesvigere. Det er dem, de har tysk pas, men de føler sig dansk, som en del af Sydslesvig. Derfor hedder de sydslesvigere. Og så har du selvfølgelig tyskere med tysk pas. Men altså, der er rigsdanskere, og der er sydslesvigere. Det skal man skelne imellem. Og så er der selvfølgelig også friserne, som er en del af det danske mindretal og den organisation, der er. Ikke at de er sydslesvigere, men de er frisere og har også deres egne organisationer, men har et meget tæt samarbejde med det danske mindretal. Jeg tror, at du betragter dig selv som dansk. Ja, det gør jeg. Jeg betragter mig ikke som sydslesviger, fordi jeg har dansk pas. Men jeg kan sige, at jeg har overvejet at søge tysk statsborgerskab, fordi jeg har været her i så mange år. Og for mig synes jeg, det er dumt, at jeg ikke kan stemme til forbundsdagsvalg. Har du familie, som er tysk? Nej, men det er simpelthen for, at jeg vil egentlig også gerne være medborger i Tyskland. Altså jeg vil gerne kunne udøve mine demokratiske rettigheder, altså ved at kunne stemme til politiske valg, altså til forbundsdagen og til EU. Og jeg kan heller ikke stemme i Danmark, fordi jeg har været ude i så mange år. Så jeg kan ikke stemme nogen steder. Det vil jeg gerne kunne. Ved du, at andre danske mindretal i Sydslesvig betragter dem selv som danske eller tyske eller slesvig? Som sydslesviger? Altså du tænker sådan nogen som mig? Nej. Som tyske statsborgere i Sydslesvig. De er ikke bestemt statsborgere. Dem, der er født her, det er klart, at de på en måde har en tættere tilknytning til Tyskland, fordi at rigtig mange af dem har tysk som hjemmesprog. Det er også noget, man snakker meget om. Hvad er ens sprog? Der er mange sydslesvigere, altså dem, der er født her, som er rigtig gode til dansk, som har arbejdet i danske institutioner, de er gode til dansk, men så er der også rigtig mange af vores biblioteksbrugere, som ikke er særlig gode til dansk. De taler jo tysk. Selvfølgelig kan man sige på en eller anden måde,
måde, at de er tættere på Tyskland, end rigsdanskere er. Altså jeg kender rigsdanskere, som bor her, også i flere år, som er rigtig, rigtig dårlige til at tale tysk. Jeg personligt synes, at mange gange så kan de jo har de ikke brug for det i deres arbejde. Men personligt mener jeg, at man bør også kunne begå sig på tysk, når man bor i Tyskland. Altså du skal jo også følge med i, hvad sker der i det land, du bor i, altså i nyheder. Og du er jo også, kan man sige, medborger i et tysk samfund, og ikke kun inden for det danske mindretal. Så der ser man jo klart en forskel, fordi dem, der taler tysk, men de ser jo tysk fjernsyn, de ser tyske nyheder. Der er mange af dem, der for eksempel ikke ser dansk tv, og her i Husum for eksempel, det er sådan lidt, hvad hælder man mest til? Og voksede du op med dansk eller tysk som det modersmål? Jeg er ikke dansk, jeg er tysk, jeg er ikke dansk skole. Her kan man i 12 år, siden 12 år i biblioteket. Og siden sidste år, jeg er på sprogskurset. Hvorfor lærer du dansk? Jeg må gerne lære det sprog. Er du tilknyttet til Danmark eller dansk? Jeg vil gerne lytte det sprog for besøg i Danmark, for farten i Danmark. Altså du har ingen forbindelse med Danmark. Derfor jeg vil gerne lære det sprog. Ingen forbindelse til Danmark, til dansk, som jeg. Bare står som forbinder mig med dansk eller Danmark. Ja, okay. Du kører over. Kæmpegodt. Kæmpegodt for mig også. Der er 2 gymnasier, danske gymnasier i Sydslesvig, nemlig A.P. Møller skole i Slesvig by og Duborg skole i Flensborg. Synes du, der er nok danske gymnasier i Sydslesvig, Rita? Ja, det vil jeg mene, at der er nu. Det er jo, jeg tror det er efterhånden 15 år siden, at A.P. Møller-skolen kom til. Og der var det jo et kæmpe problem, at der kun var i Flensborg. Det var virkelig overfyldt. Og så kom Slesvig så til. Og altså, jeg har ikke hørt om, at der sådan er overfyldt nu. Og jeg vil også sige, at Flensborg og Slesvig er også de rigtige steder at lægge et gymnasium. Fordi, som jeg fortalte dig, så er der ikke så mange skoler på vestkysten. Så er det bedre, at de rejser til Flensborg eller til Slesvig, end den anden vej. Men hvis man bor i for eksempel i Husum, er det så langt for at køre bil fra Husum til Slesvig by og tilbage hver dag? Det er der jo elever, der gør, som tager en bus. Det har altid været sådan, at børn fra sydslesvigske, altså danske skoler, meget ofte meget lang vej til skole. Specielt når de kommer op i de ældste klasser. Altså små skoler med små børn har man mange steder. Altså, mange børnehave og skoler. Ja. Men så snart man kommer op i sådan 7., 8., 9., så begynder de at samles på nogle store skoler. En anden lille ting er, at her fra vestkysten, der er ofte børn og unge eller unge mennesker, som vælger at tage på et dansk gymnasium i Tønder. I Tønder? Ja, simpelthen til Danmark. Ja. Okay. Ikke at det er mange, men de siger, at vi kan lige så godt tage til Tønder, som vi kan tage til Flensborg eller Slesvig. Og lige så vel som der også er børn og unge fra Flensborg-området, som vi vil hellere gå på et rigtigt dansk gymnasium i Aabenraa for eksempel, eller Sønderborg. Det findes også. Men de har også rigtig langt. De skal meget tidligere op om morgenen. I Flensborg har man den mulighed som skoleelev at bo på et internat, hvis man for eksempel kommer ude fra Sild eller Husum eller altså langt væk, så kan du bo inde i Flensborg på et internat. Men altså jeg vil sige, at lige nu i hvert fald, så er det nok med Slesvig og Flensborg. Har du børn? Ja. Eller går dine børn på danske skole? Ja, men jeg har store voksne børn. Okay. Jeg har en søn på 34,
Og en datter på 24, og min datter studerer i København, og min søn bor i Aalborg. Men altså begge mine børn har gået i danske børnehaver og danske skoler, og min datter hun blev student fra Duborgskolen, og min søn blev student i Sønderborg. Jeg valgte at rejse til Sønderborg og bo på et internat der, og så tage studentereksamen i Sønderborg. Er der mange mennesker, som danske mindretal i Sydslesvig sender børn til Danmark for undervisning på gymnasier eller på videregående uddannelsesinstitutioner eller universitet? Ja, jo, det er der rigtig mange, der gør. Der er en del, ikke så mange, men en del, som jeg nævnte, som tager til Tønder eller Aabenraa eller Sønderborg, tager studentereksamen. Men der er også rigtig mange, som dem, der bliver studenter fra enten gymnasiet i Flensborg eller Slesvig, som rejser til Danmark og tager uddannelser. Det er der mange, der gør. Enten universitetsuddannelser, kandidater. Der er også rigtig mange, som uddanner sig til lærer eller pædagoger, og det kan man gøre i Haderslev. Det gør, at dem, for eksempel dem, der læser de der pædagogiske uddannelser, de kan faktisk bo hernede, og så kan de køre til skole hver dag. Der er også mange, flytter op, men grund til, at der er mange, der uddanner sig til lærer og pædagoger, de kan få arbejde hernede bagefter. Arbejde i danske børnehaver. Det betyder meget for mange, at de som, når de er sydslesviger, at de kan arbejde i en sydslesvigsk institution. Hvis du for eksempel, altså min datter, hun læser statskundskab, hvad skulle hun lave hernede? Ikke? Altså, vi har jo ikke nogen institutioner, hvor du, jo måske, men altså, det er jo svært at bruge din uddannelse der. Men lærer og pædagoger er meget vigtige hernede, ikke? Og det er der mange, der gør. Men der er også især mange af dem, der tager en universitetsuddannelse, enten i Aarhus eller Odense, København. Sønderborg har også universitetsuddannelser, eller Aalborg for eksempel. Der er mange af dem, de bliver i Danmark. Så stifter de familie, og ens kæreste får arbejde eller et eller andet, og så bliver de i Danmark. Der er ikke så mange, der vender tilbage, dem der tager universitetsuddannelse. Men der er selvfølgelig også unge mennesker, som fra både Flensborg og Slesvig, som tager en tysk uddannelse. Altså tager til et tysk universitet eller en tysk læreruddannelse. Det findes selvfølgelig også. Men at det giver dem jo en dobbelt mulighed, kan man sige, fordi det er dobbeltsproget, ikke? Du kan dansk og tysk. Jeg har altid sagt, at være dobbeltsproget er en gave, fordi du har så mange flere muligheder i Danmark og i Tyskland. Betragter du dig selv som tysk? Eller? Altså, jeg er egentlig tysk. Men jeg elsker vores Sydslesvig, det elsker jeg rigtig godt, og jeg har også fornøjelse for at snakke dansk, at tale dansk. Hvis vi kører over til Danmark, eller hvis vi taler med lærer eller pædagoger på dansk, på den danske børnehave, eller tyske skole, eller her på vores kulturhuset her, SSF Kulturforening, ved siden af vores kulturhuset. Det er virkelig en fornøjelse at tale dansk. Og så med mine svigerforældre har jeg også talt dansk, og så har jeg også lært den. Og hvis jeg begynder her, jeg starter her på mit arbejde, det var næsten 23 år siden. For 23 år siden starter jeg her. Og min bibliotekar, han har arbejdet her. Hvem er du? Du taler jo ikke. Du siger ingenting. Jeg var bange for at tale dansk. Men det bliver bedre og bedre og bedre. Du taler dansk meget, meget godt. Ja, tak. Jeg lærte i 30 år. Det var meget svært for mig. Og hvis jeg starter her, så var jeg rigtig glad for, at jeg var alene. At der er ingenting, og jeg må ingen mennesker, og ingenting, jeg må tale med. Og så begynder jeg at læse de små bøger, de børnebøger. Der har jeg også lært mange ting. Også over musik. Vi har forskellige arrangementer her. Der kommer en. Hun synger dansk med børn, og det var så sødt. Og vi har haft, det var så sjovt også med hun. Og der har jeg sagt, jeg vil også synge dansk, jeg vil lære dansk. Så bliver det bedre og bedre. Helmut, hvad er udfordringer, når det gælder lære af danske sprog for dig? For jeg er svært sprog. Altså han siger, det er svært for ham at tale dansk, og derfor vil han også lære den. Altså, den er jo en lang, hvordan siger man, en lang proces, at du starter med en sprog at lære, og det er virkelig det dur. Det er virkelig langt. Altså, vi er ikke perfekt her,
Men hvis du har en, der går på den danske skole, og kommer også fra Danmark, eller lærer dansk fra børnehaven, og fra derhjemme, så lidt lettere. Altså, den er ikke så svært som tale dansk. Men hvis du ikke har en, den taler dansk med dig, så er det rigtig, rigtig svært at lære det. På grund du taler jo ikke så meget med de andre. Har du mange venner, som taler dansk i Sydslesvig? Jeg har mange venner, også bekendte. Altså det kommer jeg også fra vores SSV og SSF. Vi synes om, at der bliver talt dansk, også på vores møde. Hvis vi har møder, så må vi også tale dansk. Og vi går i kirken, så taler vi også dansk. Kan du fortælle mig om dit arbejde, når det gælder fremme de danske sprog og kultur i Sydslesvig som frivillig? Ja, i SSF, altså vores kulturforening, SSF. Du er medlem? Ja, mellem SSF og SSF. Der vi har jo forskellige arrangementer, og det er alt frivilligt, at det være. Vi har et biografaften med en flot film, ellers lottoaften med mange folk, de der deltager, eller teater, eller koncerter. Der er rigtig mange ting, det også finder her sted ved siden af vores SSF kulturhuset. For de meste ting, jeg hjælper med, og jeg rækker stadigvæk en hånd, hvis der er brug for hjælp. Så siger jeg, at jeg kommer, og der gør det også med, at vi har havedage der udenfor, og så gør vi vores planter og blomster i orden, og vores anlæg her, det gør vi rent og pænt, og hvis der er tid. Og så hygger vi også med kaffe og kage, og vi griller, så med pølser og det hele, og vi har så forskellige fester. Meget arbejde som frivillig. Ja. Kæmpe godt. For at fremme de danske sprog og kultur i Sydslesvig. Jeg synes, at de arbejde er meget vigtigt. Taler du dansk hver dag? Det gør jeg. Taler du dansk derhjemme? Det gør jeg. Selvom jeg bor her i Flensborg, taler jeg dansk. Min mand er også dansk, og jeg er født og opvokset i Danmark, men har boet hernede i Sydslesvig i mange år, hvor jeg også har haft min arbejdsplads her på biblioteket. Så faktisk, du er fra Danmark? Ja, det er jeg. Betragter du dig selv som person, som kommer fra de danske mindretal i Tyskland? Ja, helt sikkert. Altså fordi jeg har arbejdet i mindretallet i 33 år, så helt sikkert har mit arbejdsliv været i mindretallet og for mindretallet. Altså jeg har været med til at lave biblioteksarbejde her i Sydslesvig i de mange år, som jeg har været ansat her på biblioteket. Så er der mange mennesker, som kommer fra Danmark og arbejder eller bor i Sydslesvig? Ja. Der er rigtig mange. Rigtig mange? Okay. Ja, fordi mindretallet består jo af en række danske organisationer og en række danske institutioner, der hører derunder. Og de institutioner og organisationer, de har brug for danske uddannet personale, blandt andet. Så derfor så kommer mange med en dansk uddannelse fra Danmark. For eksempel bibliotekarer eller biblioteksformidlere har taget en uddannelse i Danmark og bliver så ansat hernede. Ligesåvel som inden for skolerne er der lærere, der tager en uddannelse i Danmark og bliver ansat lige præcis fordi de har en dansk læreruddannelse, så bliver de ansat på de danske skoler hernede. Har du børn? Ja. Går de børn på danske skoler her? Altså mine børn, det ældste barn, gik i dansk skole. Så flyttede vi i en årrække lige på den anden side af grænsen til Danmark, hvor de så gik i skole i Danmark. For I Sydslesvig, der er mange danske skoler her. Det har du ret i. Men der havde vores søn en sproglig udfordring, fordi vi talte dansk med ham. Så hans forståelse for omverdenen og det tyske, den var ikke stor nok. Så han var nødt til at falde til ro i en skole i Danmark, hvor han kunne forstå det danske sprog. Og sådan er det. Altså man bor i et grænseområde, hvor det er dansk og tysk i en god udveksling med hinanden, og hvor man har mulighed for at være det sted, der nu er godt for en. Så har du venner, som sender børn til danske skoler i Sydslesvig? Ja, dem har vi jo haft mange af. Mange, okay. Ja, og hvor børnene først kommer i dansk institution hernede, altså dansk børnehave. Det gjorde vores egne børn også. Og så fortsætter i skole og på dansk gymnasium. Og om gymnasium, der er kun 2
gymnasium, nemlig AP Møller i Slesvig by, og du bor her i Fredensborg. Ja. Synes du, at der er nok gymnasium i Sydslesvig? Ja, det tror jeg. Altså nok danske gymnasier. Gymnasiet i Slesvig, AP Møller-skolen, har jo ikke så mange år på bagen. Jeg tror, at gymnasiet er 11-12 år. Og da gymnasiet i Slesvig, altså AP Møller-skolen, kom for de her 11-12 år siden, så opfyldte den et stort behov for det ekstra gymnasium. Men nu tror jeg sådan, at altså af min forståelse, men du må snakke med lærer eller andre, der ved mere om det. Okay. Men jeg tror, behovet med de 2 gymnasier opfylder det, der er brug for inden for det danske mindretal. Men hvis man bor for eksempel i Husum, som er langt væk fra skolen i Fredensborg eller Slesvig by. Ja. Måske de er for langt for forældre og eleverne at rejse til skolen hver dag. Måske, men altså man har jo mulighed for som elev eller studerende at bo på et dansk kollegie her i Flensborg, og så gå på Duborgskolen. Og altså der er jo mange, der er nødt til at bruge en time i bus hver vej. Så selvfølgelig er der den udfordring, at for nogle elever, så kræver det en lang transporttid. Men jeg tror, at sådan er realiteten bare. Caroline, hun er en af ansatte ved Danske Sundhedstjeneste her i Sydslesvig. Ja. Jeg læser. Gennem Carolines mangeårige arbejde i sundhedstjenesten er der sket spændende udviklinger. Særligt det danske sprog er blevet mindre synligt, hvilket skyldes blandt andet, at mange ansatte nu har tysk som modersmål, samt at dokumentationen for arbejdet sker på tysk. Det er lidt i skam, at vi ikke kan tiltrække flere med dansk som modersmål. Så mit spørgsmål til dig er, bekymrer du dig om det danske sprogs fremtid i Sydslesvig? Den her diskussion om sproget har været der i så mange år, som jeg også har været her. Diskussionen om, hvordan vi bruger sproget, og at vi skal være altid klar over at bruge vores danske sprog, fordi det er hele det, vores fundament i Sydslesvig, mener jeg, bærer på. Så jeg kan godt være bekymret, men jeg synes, at institutionerne har en stor opgave i at sørge for kendskab til sproget, og at det er det, vi skal. Altså, vi skal benytte os af det danske sprog. Okay. Men anerkender fuldt ud, at det kan være svært at tiltrække personale inden for bestemte fagprofessioner. Sygeplejersker, socioassistenter. Og så også fordi, altså det som der også bliver fortalt i den lille artikel, du læser, at vi er jo i Tyskland, og vi skal leve op til de tyske myndigheders krav. Så derfor så skal man jo også have et godt tysk sprog, altså og du skal kunne udfylde de tyske dokumenter. Så det kræver altså en god. Men det er danske sundhedstjenester, ikke tyske sundhedstjenester. Nej, men vi er i Tyskland, og vi skal leve op til de tyske myndigheders regler, selvfølgelig. Men lige præcis skal vi også være klar over, at det er et dansk tilbud, og at vi kommer med de danske værdier, der nu er i det. Så du bekymrer dig? Det er et ledende spørgsmål. Altså, jeg synes, vi skal være meget, meget stærke i vores bevidsthed om, at vi arbejder i mindretallet. Og at vi både lever et liv i mindretallet, så der, hvor vi kommer rundt, skal det være det danske sprog, vi bruger. Men så siger jeg også samtidig, at jeg godt ved, at vi har en tysk verden omkring os, som vi skal leve op til alle mulige krav i forhold til. Og at det kan være svært at tiltrække de faglige kompetencer, der er brug for. Så mit svar vil være sådan, at jeg er bekymret, men jeg synes også, at vi selv har en række muligheder for at trække i de tråde, vi nu kan trække i, mentalt og sprogligt. Kommer alle jeres kunder og beboere fra de danske mindretal i Sydslesvig? Altså dem, som sidder her, ja. Men der er så nogen, som ikke kommer. Det var sådan en gang, men det er ikke muligt mere. Det er kun beboere, som kommer fra den danske mindretal. De, som sidder her, de er fra den danske mindretal. Vil du forstå en procentdel af dem, der kommer fra de danske mindretal?
Findes der sådanne statistikker? Bestemt, men det kan jeg ikke sige endnu. Altså jeg ved ikke hvor mange, men jeg tror nok, at det er mere som halvdelen, som er i en dansk mindretal her i huset, ikke? Det er flere, som ikke er i dansk mindretal. Okay. Altså jeg tror det er helt bestemt over 60%, måske også mere. Taler alle danske? Nej. Altså alle de bor her i huset, eller dem som sidder her? Alle kunder og beboere? Nej. Nej, okay. Så der er mange mennesker, som bor her ikke taler dansk. Ja. Og så almindelig sprog hver dag er tysk. Ja, vi prøver at tale dansk med dem, som kan forstå dansk og også taler dansk. Ja. Fordi vi har også tyske kolleger, og de kan jo heller ikke tale dansk. Det er jo flere, som ikke kan. Det var engang. Jeg kom her i går. Jeg hørte, at der var mange mennesker, som ikke taler dansk. Der er medarbejdere også, som ikke taler dansk. Ja. Taler du dansk hver dag? Hvad skal jeg, om jeg taler dansk hver dag? Ja. Ja, det kan jeg godt. Men vi snakker også nogle gange tysk. Det gør vi. Nogle gange tysk. Okay. Ja. Jeg har gået i dansk skole, så jeg kan dansk. Men vi snakker ikke til daglig. Hvis vi er hjemme med min søn, og så snakker vi tysk. Og så din søn taler tysk med dig? Ja. Han taler dansk også? Ja. Hvorfor han ikke taler dansk med dig? Hvorfor taler han ikke dansk med dig? Nej, det gør vi ikke til daglig. Nej. Jeg snakker vi tysk. Men her forsøger jeg jo også at tale dansk med de andre beboere, men det er også mange, der ikke kan dansk. Tysk. Og du? Jeg taler praktisk. Praktisk? Ja. Du taler praktisk? Du taler dansk? Nej? Jo, nogle gange. Nogle gange. De bedste sprog er praktisk eller dansk? Du har jo været nede i eftermiddag, hvor de andre sagde, at der var de fleste alle med plads og dansk. Og så kommer så ikke til det. De modersmål er praktisk. Det er ikke plads. Praktisk? Okay. Min far ikke. Han var fra dansk. Og dansk i den ligger tæt ved hovedet. Det er en forskel. Er der mange mennesker, som bor her, taler praktisk med dig? Jo, helst plads. Praktisk. Min mor kommer fra landet. Min far var fra Danzig, næsten Polen, og han tager det mere praktisk end jeg. Derfor sagde jeg lidt mere tydeligt dansk, og min far kunne ikke dansk. Det er forskel. Så du voksede op med praktisk derhjemme? Danzig og højt, og jeg ved ikke. Og du snakker dansk hver dag her? Nej, hvad dag ved jeg ikke, men jeg snakker meget dansk. Vi er i en dansk skole efter krigen, og så har jeg været 2 gange på højskolen, og jeg har haft en ferieplads. På dansk skole? Ja, en ferieplads på Lolland, Danmark, og der er jeg kommet i 40 år, så jeg har plejeforældre der og har nydt det. Det var dejligt. Du taler dansk hver dag? Ja, jeg fortæller det dansk. Og er dansk dit modersmål? Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Nu er det i hvert fald den situation, at vi taler dansk med hinanden. Ja, det er meget, meget vigtigt, fordi dansk sundhedstjeneste er i dansk militærorganisation, som fremmer de danske sprog og kultur i Sydslesvig for at beskytte og fremme det danske sprog. Jeg tror, at alle skal tale dansk. Må jeg sige? Ja, det er lige dansk og tysk. Jeg kan tale tysk, og jeg skal tale dansk, og det gør vi også. Så taler vi om fransk. Praktisk. Du taler praktisk også? Praktisk, ja. Din far eller din mor? Jeg er opdraget hos dem, og de snakker praktisk. Ja, der er mange sprog i Sydslesvig. Anja, som jeg sagde tidligere, jeg synes, at de vigtigste mål for de danske mindretal og organisationer i Sydslesvig er at fremme de danske sprog og kultur. Så er alle indvendige og udvendige meddelelser på dansk.
Jeg tror, det er på begge sprog. Når du kommunicerer med andre medarbejdere Ja, okay. og frivillige, som arbejder her, er kommunikationer på dansk eller på tysk? Altså det skifter. Også vi, som kan tale dansk meget godt og perfekt også egentlig. Vi har også nogle gange der, at vi snakker på tysk. Vi kan jo egentlig, man blander det lidt. Ja, det er sådan en tysk, dansk, så skifter man igen til dansk. Der er mange medarbejdere, som kan også dansk, men alligevel skifter det altid. Fordi modersprog er jo tysk hos de fleste, men når vi havde medarbejdere, som var dansk, ikke? Og så har man jo også snakket meget mere med dem på dansk, det er jo klart. Men nu for øjeblikket er det næsten mere tysk, man snakker med medarbejderne, fordi de kan ikke snakke dansk. Men med dem, som kan, der prøver man selvfølgelig på dansk, eller prøver, altså den, som kan, ikke? For vi har jo danske medarbejdere også, de sidder på kontoret, og dem snakker vi altid dansk. Det er mange, som ikke kan dansk. Der er mange medarbejdere og frivillige, som ikke taler dansk. Som sagt, mange tyske medarbejdere, som også kommer fra Köln eller sådan noget der, er nu flyttet herhen og så, og de kan jo ikke dansk. Ja, de kan jo kun tysk, men... Ja, og medarbejdere fra udlandet, det er jo nogle... Ja, selvfølgelig. Ja. Nemlig, det har vi jo også. Vi har jo Syrien multikulti. Vil du gerne tale dansk eller tysk? Vi snakker til dagligt tysk, også hjemme der, men jeg kan godt dansk. Men foretrækker du dansk eller tysk? Jeg går jo også meget ud og handler i Danmark, og så snakker dansk. Og til daglig snakker vi ikke dansk derhjemme. De daglige sprog er tysk. Det er tysk. Tysk. Det er tysk. Ja. Du taler klart tysk, så... Ja, vi så selvfølgelig rigtig store, og vi gik også på tyske klinik tilbage, og foretrækker du dansk eller tysk? Ja, jeg er født som tysker. Tysk, okay. Jeg har oplevet så meget i Danmark og sådan, så det er mit andet hjem. Ja, okay. Vil du gerne tale dansk eller tysk hver dag? Ja, det spekulerer jeg over. Hjemme taler vi dansk, og vi har også en dansk svigersøn for eksempel. Men han kan også tysk. Men vi taler dansk sammen. Men ellers taler jeg selvfølgelig også tysk sammen. Men du snakker tysk bedre eller dansk bedre? Dansk bedre, jeg tror. Det er omtrent samme. Måske er mit ordforråd lidt større på tysk. Og så snakker vi meget plattysk her. Plattysk, ja. Det er også en sprog for sig selv. Der er plattysk, der er dansk, der er højtysk, der er lovvis også. Det er jo Nordtyskland, ja. Genau. Og når vi kommer over grænsen, så er der også forskel i Danmark. Sønderjyderne. Vi snakker også lidt andet. Og sønderjyske også, som er skår. Ikke dialekt, som er skår. Det er det samme som plattysk her. Er det jo sønderjysk. Det er jo ikke alle, som kan forstå det plattyske. Oma og opa, hvordan hedder det? Bedsteforældre. De har jo snakket meget som Gerhard også. Han har jo også snakket meget plattysk. Og så har man også hørt det om. Jeg kan slet ikke gå. For min far, han kom fra dansen og talte her lige sådan plattysk som vi gør. Han har aldrig mere til. Det er jo en forskel. Du forstår plattysk? Ja. Ikke alt. Ikke alt. Jeg kan godt forstå, men ikke. Det går bedre end at tale plattysk. De er fra en af medarbejdere her i danske sundhedstjeneste. Karoline, ja. Karoline, okay. Kender du Karoline? Ja, hun er så terapiteam. Ja. Hun sagde, gennem Karolines mangeårige arbejde i sundhedstjenesten er der sket spændende udviklinger. Særligt de danske sprog er blevet mindre synlige, hvilket skyldes blandt andet, at mange ansatte nu har tysk som modersmål, samt at dokumentationen for arbejdet sker på tysk. I IT-systemet, de er lidt
igen, at vi ikke kan tiltrække flere med danske som modersmål. Det er svært for at finde arbejdere, som taler dansk. Det er et problem. Ja, det er det virkelig. Altså det er jo sådan, at Klein har forandret sig, ikke? Det er jo sådan, og det er jo ikke mange, også dem som kunne komme og også, som taler dansk også, de har slet ikke lyst mere at lære det job. Det er derfor heller ikke en tysk system eller sådan noget. Det var dengang jeg startede her, vi var så mange ansatte her, også danske. Du får ikke nogen mere. Aber wir haben ja auch schon ein ganzes Teil Ausländer hier, ne? Ja. Der kommer jo fra andre lande. Der er mange mennesker, som kommer fra andre lande, som bor her. Som vi bor her i Flensborg. Næsten alle i Flensborg, eller de områder. Ude i Danmark. Ach ja, naturligt. Altså, de er meget søde, og de gør et godt job og sådan noget, virkelig. Men det er jo sproget, ikke? Nå, altså, vi har også en, som kommer fra Danmark, og han er meget dygtig med dansk. Det kan man ikke sige. Altså, han bor i Danmark, og han er meget flink. Men til beboerne er det nogle gange jo lidt vanskeligt at forstå dem som, ikke? Altså, de er meget søde. Ja, de er alle sammen søde. Ja, og vi er glade, at vi har dem. Men det er ikke sådan de der traditioner, som man havde dengang også. Altså de der dansk traditioner. Det er heller ikke mere sådan, som det var engang. Altså det er lidt anderledes nu. Har du mange venner her, som vil gerne tale dansk i stedet for tysk? Nej. Jo, jeg har jo godt nok venner her, men jeg har mere venner, dengang jeg boede i Harreslev. Så jeg har mange venner, hovedvenner. Og de kommer og de besøger mig altid, og de tager mig med og henter mig, hvis de skal. De vil tale dansk mere end tysk? Nej, det gør de ikke. Men nogle af dem kan også dansk, men vi snakker tysk, når vi er undervejs. Har du mange venner her? Ja, jeg er jo i forskellige foreninger, så vi gør altid en bunke sammen. De taler dansk eller tysk? Nej, der taler vi tysk. Tysk, ja. Så har vi også en forening, hvor vi taler dansk. Det gør ikke noget forskel på os. Taler du dansk hver dag? Jeg taler dansk hver dag, men primært på arbejde. Og så taler jeg prøver på at tale dansk med mine børn. Dine børn, okay, det er godt, det er meget godt. Hvor mange børn har du? 2 børn, og de er 7 og 9 år gamle. Går de på dansk skole? Ja, de har været i dansk børnehave, og er nu i dansk skole her i Sydslesvig. Godt. For taler du dansk? Ja, det er et godt spørgsmål. Mine forældre kommer ikke fra det danske mindretal. De er flyttet her til Nordtyskland, og da de skulle vælge en skole til min søster og mig, der valgte de så den danske landsbyskole. Så jeg startede i 1. klasse og forstod slet ikke noget. Men når man er 6 år, 7 år gammel, så lærer man jo et sprog meget hurtigt. Så jeg kom bare ind i det danske mindretal via den vej. Og nu arbejder jeg inden for mindretal, så det er mit arbejdssprog. Så gik du på dansk skole i Flensborg? Ja, også ude på landet, og så fra 7. til 13. årgang her i Flensborg. Din søster også? Ja. Så din søster taler dansk også? Ja. Taler du dansk med din søster? Vi blander sproget rigtig meget. Så det kan være også, når vi skriver noget frem og tilbage, at vi starter på tysk, fortsætter på dansk. Det kan være, at vi kun skriver på dansk, kun på tysk, så vi blander det meget. Okay, godt. For at fortsætte i dansk kultur, dansk sprog, det er godt. Du har 2 børn i fremtiden, måske går de på danske gymnasier i Sydslesvig også, ja. Så mit spørgsmål til dig er, synes du, at de er nok danske gymnasier i Sydslesvig?
Ja, altså da jeg var i skolen her, var der kun 1. Nu har vi 2, så det er jo fantastisk. Okay. Måske hvis man bor i Husum, så er det lidt kørsel. Det er lang vej fra her. Ja, men her i Flensborg er der et kolleg, så der kan unge også bo. Så under ugen, når de er på skolen, så kan de bo der, og så i weekenden kan de tage. Som internat? Ja, og det er også for alle unge, der kommer fra øerne, at de så kan bo der. Men koster de mange penge? Nej, det kommer an på, hvor meget forældrene også kan betale. Så alle skal have mulighed for det. Og har du mange venner, som taler dansk også? Ja, klart. Ja. Når man lever inden for mindretal, så kan man jo vælge at have et meget dansk liv fra fødsel til død. Det fra dåb, der kan foregå på dansk børnehave, dansk skolegang, alle de danske foreninger, man kan dyrke idræt på dansk, man kan tage til alle kulturelle arrangementer. Og det er jo også der, hvor vennerne kommer fra skolen, eller når man går til aktiviteter, så lærer man jo folk at kende. Betragter du dig selv som en del af de danske mindretal i Sydslesvig? Helt klart. Okay. Ens egen meget personlige beslutning, om man er del af mindretallet eller ej. Der er ikke noget medlemskab, der er bundet til det, og der er ikke nogen krav, der bliver stillet til det, eller der kan stilles til det. Det er en fordel, når man taler sproget, og også dyrker det danske. Lytter du til dansk musik, radio ofte? Altså, jeg hører rigtig meget til dansk musik, og jeg elsker danske lydbøger. Så mens jeg kører bil, lytter jeg til danske lydbøger. Læser du danske bøger også? Ja, vi har bogbussen. Den kommer 1 gang per måned, og så er der mulighed for at låne bøger, og jeg arbejder lige ved siden af biblioteket. Det er så oplagt. Ja. Sidste spørgsmål til dig, som er meget, meget vigtigt. Kan jeg læse nogle ting til dig? Ja. Okay, de er fra Danske Sundhedstjeneste. Ja. Caroline. Hun er en af ansatte ved Sundhedstjeneste. Jeg læser til dig. Gennem Carolines mangeårige arbejde i Sundhedstjenesten er der sket spændende udviklinger. Særligt det danske sprog er blevet mindre synligt. Okay. Ja. Hvilket skyldes blandt andet, at mange ansatte nu har tysk som modersmål, samt at dokumentationen for arbejde sker på tysk. Det er lidt en skam, at vi ikke kan tiltrække flere med dansk som modersmål. Så mit spørgsmål til dig er bekymrer du dig om de danske sprogs fremtid i Sydslesvig? Jeg synes, at sproget er meget, meget vigtigt. Altså, det er en stor del af min identitet, og for mig er det også en vigtig del af at være del af mindretallet, at jeg taler sproget og styrker det. Så altså, jeg kan mærke det på mine børn, at jeg synes, at det er super vigtigt, at de er i stand til at tale dansk, at skrive på dansk, at tænke på dansk, at de også holder med det danske landshold. Så ja, det er meget vigtigt. Og jeg kan også mærke det her i huset, når jeg skal ansætte folk. Det nytter jo ikke noget, når de ikke engang taler sproget. For mig er det jo en forudsætning for, at de kan arbejde inden for mindretallet. Har du fornemmelse, at det danske sprog her i Sydslesvig er blevet mindre og mindre synligt? Nej. Men også i forhold til, da du var barn? Det synes jeg egentlig ikke. Både da jeg var barn og også i dag oplever man, at der er børn, der taler tysk til hinanden. Også når de er i skolen. Men det har ikke forandret sig. Men når jeg møder unge i dag, jeg er så imponeret over det sprog, de taler. Så jeg synes, det er flot, det de gør. At der er så meget diskussion omkring det. Hvad betyder det at være del af mindretal? Hvad betyder det for mig? Hvilke krav stiller jeg også til mig selv? Hvad vil jeg egentlig med det her? Jeg synes, at det er en stor del af mindretallet at diskutere det igen og igen og igen og finde sin egen vej i det. Så jeg synes egentlig ikke, at sproget forsvinder overhovedet ikke. Så du bekymrer ikke dig? Nej. Taler du dansk derhjemme? Vi taler dansk hjemme både og. Altså min familie, min kone, hun kan dansk. Så har vi 3 børn. De går alle sammen på dansk skole og børnehave. Og ja, vi taler både tysk og dansk, begge sprog. Voksede du op med dansk derhjemme? Jeg er vokset op med dansk derhjemme. Altså også både og. Min mor, hun er tysk, min far, han er dansk. Så vi havde begge sprog derhjemme også. Begge sprog, okay.
Jeg tror, at du taler dansk hver dag, ja? Ja, næsten hver dag. Ja. Vi har mange, der kommer her ind i hallen, der dyrker sport, der taler højst, altså for det meste dansk. Okay. Men ikke som kommer her og taler dansk? Nej? Jo, de fleste gør, ikke alle. Okay. Vi har jo her i Flensborg en universitet, hvor der kommer mange fra Tyskland, og så har vi også nogen, der dyrker sport her. De har ikke noget med dansk mindretal at gøre. Så længe de vil dyrke sport, så må de gerne komme ind. Så idrætshallen er åben til alle. Til alle. Ja. Er der mange danskere mindretals unge komme her? Vi kommer lige i gang igen med vores ungdom her i dansk mindretal, fordi det sidste år har det været sådan, at vi ikke har haft så mange af de unge, der har været her i idrætshallen for at dyrke sport. For eksempel sådan en typisk dansk sport er jo håndbold, og ved håndbold har vi kun haft store eller voksne, og ingen af de små. Det er mig, altså min opgave er det også her i hallen at bygge de små, altså ungdom op igen, at de kommer i hallen og dyrker sport og idræt og håndbold og alt muligt og har det sjovt her. Det gør jeg ved siden af mit job her. Jeg træner for håndbold for de helt små og så op til de større. Jeg ved, at der er mange elever, som går på danske skole, men de ikke taler dansk derhjemme. Formentlig taler de tysk i stedet for dansk. Ja. Med hinanden. Ja. Så der er mange unge her, som taler tysk i stedet for dansk. Ja, det er de fleste. Altså hvis vi kigger på de helt små, så er det mere tysk end dansk, de snakker. Selvom forældrene kommer fra en dansk mindretal, men man kan godt se eller mærke, at det bliver mindre og mindre, at man snakker dansk derhjemme. Altså mindre? Ja, altså de fleste snakker tysk derhjemme. Så er tysk derhjemme? Ja. Synes du, at det er et problem? Ja, jeg ved ikke, om det er et problem. Det kan blive til et problem, tror jeg, på et eller andet tidspunkt, fordi det der dansk talesprog, som man har, eller det der dansk sprog, det går sådan lidt glip heroppe i Nordtyskland, fordi man tager også mange af det der ungdomssprog kommer med ind i det danske, eller det er jo svært nok, at man får tysk på plads i små alder, og hvis man så ikke lærer dansk, når man er helt små og først begynder, når man kommer i skole, eller med 10 år måske at få det der flydende dansk på, så bliver det sværere og sværere, og så kan man godt gå glip af den der dansk sprogkultur, sådan set, synes jeg. Altså jeg synes, det er et problem, men jeg må også indrømme, at vi er selv heller ikke så gode til det. Altså min kone og jeg snakker dansk, vi prøver at snakke meget dansk derhjemme, men nogle gange er det også kun tysk derhjemme. Dine børn taler dansk derhjemme? Nej, nogle gange. Under hinanden taler det tysk. Det er med os forældre, de taler dansk nogle gange. Eller når vi siger, at den lille han skal lære lidt mere dansk, så prøver vi at snakke lidt mere dansk derhjemme, men under hinanden snakker de kun tysk, altså børnene. Det er vigtigt at fortsætte det danske tradition hver år og tale dansk hver dag. Det er vigtigt selvfølgelig, men nogle gange der er mange, der opholder sig i tysk hverdag. Når de spiller håndbold i en tysk klub, så er der kun tysk, og så snakker man kun tysk. Hvis man har sine venner uden for dansk mindretal, så snakker man kun tysk. Taler du dansk med mange unge her? Hvis jeg holder træning, altså jeg holder træning ved de små i håndbold, så har vi det sådan, at jeg laver det på begge sprog. Jeg laver det både på dansk og på tysk. Fordi vi har selvfølgelig nogen, der kun kan snakke dansk, og dem snakker vi dansk med. Og så har vi nogen, der slet ikke kan forstå dansk, de snakker kun tysk, men dem tager jeg også med ind, fordi jeg vil gerne have alle ind i hallen, og derfor laver vi det på begge sprog, tysk og dansk. Har du i dansk pas også? Nej. Kun tysk pas? Jeg har kun tysk pas. Betragter du dig selv som dansker eller tysker? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg er dansker, men jeg vil heller ikke sige, at jeg er tysker. Altså hvis jeg sådan kigger på mit liv, eller hvor jeg gerne vil leve hen, eller sådan, så er det heller i Danmark, der føler jeg mig til stede, altså hjemme. Altså, men tysk er jeg heller ikke. På mit pas står tysk. Vi kalder os for Sydslesviger. Hvis man er heroppe i Flensborg, så er man Sydslesviger. Hvis man kommer ned til omkring Hamburg, og de ser og hører, man er dansker, så hedder det du Deutscher. Og hvis vi som Slesviger kommer over grænsen og længere op i Danmark, så kan de godt høre, at vi er tyskere. Og så siger de, at vi er tyskere, men jeg selv føler mig ikke som tysk eller dansk. Jeg føler mig mere til stede i Danmark, men jeg lever i Tyskland, og vi prøver også at leve den danske kultur der. Ja, vi er Sydslesviger. Så en mix af begge. Gik du på dansk skole? Jeg gik først i dansk børnehave, så gik jeg på dansk skole her i Flensborg, og efter 9. klasse gik jeg over til Danmark på skole. Der gik jeg 1 år på efterskole, og så gik jeg 3 år på gymnasiet i Flensborg.
Går de børn på dansk skole også? 2 af dem går på dansk skole her i Sydslesvig, ja. Og vores ældste, han er lige blevet færdig med skole. Han gik også over i Danmark i en år på dansk gymnasium. I Danmark? Ja. På danske gymnasier? Ja. Hvorfor I det her? Fordi uddannelsen i Danmark, synes vi personligt, altså mig og min kone, er bedre end her i Tyskland. På hvilke måder det danske skolesystem er bedre? Ja, hele strukturen bagved, de er meget digital. Dengang vi havde corona, der var her i Tyskland, alt var færdigt. Ingen vidste, hvad det kunne ske eller skulle ske. Og i Danmark var det bare, vi lavede videre, fordi de var allerede klar med bærbar eller med laptop. De havde tablets, de havde alt muligt klar allerede, så de er meget længere frem i det der moderne undervisning over i Danmark, end de er hernede i Tyskland. Det må man sige. Altså, da jeg tog min studentereksamen, jeg selv gik jo også i Danmark på gymnasium. 2008 tog jeg min studentereksamen, og vi skrev på laptop allerede. 2008. Det er vi langt væk fra her i Tyskland nu. Og de fleste fra dansk mindretal hernede, hvis de ikke går på en skole her, eller Duborskole her i Flensborg, så tager de vejen over Danmark, tager skole i Danmark, og jeg tror også næsten mere end halvdelen studerer bagefter over i Danmark. Men der er kun 2 danske gymnasier i Sydslesvig. Så synes du, at der er nok danske gymnasier i Sydslesvig? Altså jeg tror det nok. I forhold til de elever vi har, og til det, hvad der kommer efter, altså fra de helt små og så op, tror jeg, det er nok med 2 gymnasier, fordi man jo som sydslesviger selv kan vælge, og man ikke også går, hvis man bor i Flensborg, ikke går over grænsen. Det er jo ikke langt til Aabenraa eller Sønderborg eller sådan noget. Der er jo nogen, der gør det, og der vil også i fremtiden være nogen, der gør det, der går over grænsen. Så jeg tror, det er nok med 2 gymnasier. For ikke engang, jeg ved ikke, hvor lang AP Møller-skolen den er åben, men før AP Møller-skolen åbnede, var der jo kun 1. Der var jo kun Duborskolen dengang, altså. Og det gik også, så jeg tror, det er nok med 2. Men hvis man bor i for eksempel Husum, det er lang vej fra Husum til Slesvig by, frem og tilbage. Jeg ved ikke, hvor lang tid det tager, men en halv time med bus? Nej, timer. En time? Ja, en time. Det kan godt være. Og tilbage 2 timer til sammen. Ja, det er rigtigt. Men man skal jo kigge på forholdene og på pengene. Altså, kan det betale sig at bygge en gymnasium i Husum for måske 50 elever eller sådan? Eller siger man bare, okay, I må komme til Flensborg eller Slesvig, og så kan I bo i, hvor de kan sove hen, eller få en lejlighed her og tage deres gymnasium herude. Det er sådan lidt, man skal overveje, fordi sådan skole koster jo også mange penge. Og man skal jo også kunne betale driften af sådan en skole. Altså det er jo sådan også lidt, det må man overveje. Det har jo næsten altid været sådan, at man kun havde 1 gymnasium. Nu har man 2, så det er jo allerede en forbedring. Hvis man nu bygger et 3., man må jo også se, hvor går det hen med mindretal. Bliver mindretal større, eller bliver det mindre? Og jeg tror, måske bliver det i det forhold, den er nu, men jeg tror hellere, at den bliver mindre, end den bliver større mindretal. Og så kan det næsten ikke betale for at bygge et 3. gymnasium. Det synes jeg, eller tror jeg, det er min mening. Taler er med arbejderne her dansk? Ja, alle skal tale dansk. Vi er en forening af CU i dansk mindretal. Og hvis vi kun havde personale, der kan tale tysk, så har det jo ikke noget med dansk mindretal at gøre. Vi får jo også meget besøg fra Danmark over, og hvis de nu kommer og skal snakke med os personale, og vi står der som brik, og det er jo heller ikke godt. Så vi skal alle sammen kunne snakke dansk, og det synes jeg også er godt sådan. Altså, okay, det er godt. Snakker du med andre med arbejde dansk? Vi prøver det for det meste, snakker vi dansk, især når det er noget officielt. Hvis det er officielt, så snakker vi dansk, fordi det er vores officielle sprog. Men det kan godt være, at indimellem med rengøringsdamerne eller sådan, at vi snakker tysk. Det kommer lige an på situationen. Bor du i Husum? Ja, jeg bor her, og jeg er også født her. Så hvorfor taler du dansk? Fordi jeg var på dansk skole her i Husum, og dansk børnehave. Jeg var altså i dansk til jeg var 16. Har du danske eller tyske forældre? Jeg har tyske forældre, men min mor var også på dansk skole. Efter 2. verdenskrig, min mormor kom til dansk skole, fordi de har fået mad fra Danmark. Som tradition? Ja, og nu er det tradition, at de alle går på dansk skole. Ja, meget godt. Taler du dansk med din mor? Nogle gange, ja. Okay. Når vi er i byen, og vi vil ikke høre, at andre hører, hvad vi siger, så snart taler vi dansk. Ja.
Det er vigtigt. Taler du dansk hver dag nu? Nej, ikke hver dag. Ikke hver dag. Når jeg har kunder her, så prøver jeg at tale dansk med dem, fordi jeg vil min dansk forbedre igen. Jeg prøver altid, når jeg hører dansk, så prøver jeg at snakke dansk. Har du mange venner, som taler dansk? Nej, altså jeg har mine venner, der bare på dansk skole, men de meste fra dem snakker ikke dansk. Ikke dansk? Okay. Har du i tysk pas eller dansk pas? Ja, det er tysk. Ja, tysk pas. Føler du dig selv som dansk eller tysk? Det er begge, fordi siden jeg er lille, taler jeg dansk, og var også på dansk skole og har alle dansk dage og fejretag. På dansk, der altså jul på danske traditioner. Der er kun to danske gymnasier i Sydslesvig. Jeg er nemlig AP Møller i Slesvigs by, og du har skoler. Synes du, at der er nok danske gymnasier i Sydslesvig? Nej, fordi min familie, jeg er fra min søster, jeg ved ikke, hvad det er for dansk. Hun vil på AP Møller skole, men det er for langt. Så jeg tror kun skulle også have nogen her i nærheden, og ikke Slesvig og Flensborg. Og for andre, der bor her i Husum, at de ikke skal. Og hun vil ikke bo der, men vil bo her, men det er for langt til hus. Taler du dansk? Kun lidt. Kan man godt. Hvorfor taler du dansk? Fordi jeg bor nær grænsen. 8 kilometer nær grænsen, og jeg arbejder her i huset. Har du danske forældre? Nej, det har jeg ikke, men min søster arbejder i Danmark, i Herning, og bor i Danmark. Gik du på danske skole? Nej. Så hvor lærte du dansk? Jeg lærer i skolen 3 år. Jeg lærer dansk. 3 år? Kun 3 år. Kun 3 år, ja. Okay. Der er mange, som kan dansk her? Ja, faktisk det er. Okay. Har du venner, som taler dansk? Nej, det har jeg ikke. Bor du i Slesvig by? Nej, jeg bor i nærheden af Slesvig. Voksede du op med dansk derhjemme? Nej, vi flyttede til Isted i 2020, tror jeg. Ja. Vores børn går i den danske skolesystem, og derfor lærer vi dansk. Du gik på dansk skole? Nej, jeg lærer dansk siden 5 år. 5 år? Dig selv? I kurser. Danske kurs? Ja. Har du tyske forældre? Ja. Tyske forældre? Ja. Som ikke taler dansk? Nej. Nej? Okay. Bor du i Tyskland? Jeg bor i Tyskland, ja. Hvor i Tyskland? Niebøl. Niebøl. Hvorfor taler du dansk? Fordi jeg arbejdede i København. Er du dansk eller tysk? Ja, jeg er tysk statsborger. Har du forældre, som er dansk? Nej, jeg er ude i Hamburg. Okay. Hamburg er siden 3 generationer tysk. Altså siden 1880 blandt andet. Har du dansk pas? Nej, jeg har tysk pas og opvokset i Hamburg og og så er jeg tysker. Altså jeg kan gå i Danmark, og jeg har venner i Danmark, og jeg kører til Danmark, men jeg er tysker. Har du venner, som taler dansk? Ja. Det I Tyskland? I Danmark. I Danmark, og gik i Tyskland? Nej, i Tyskland. Hallo, hørst du uns? Gik du på danske skole? Nej, i Hamburg, der lærer vi. Ja, ich höre dich. Hörst du mich auch? I skolen. På universitet. Guck mal. Der i mellemtiden er det pligt at lære dansk eller engelsk.